OB spillede sig ind i top 6 i Superliga-stillingen i sidste weekend, og jeg har en forventning om, at de godt kan blive i den sjove ende af tabellen, efter når modstanderen hedder Vendsyssel den her weekend. Ja, det tror jeg også. Vendsyssel er gået målløse fra 3 af sine seneste 4 udkampe, når Hobro kan holde dem til 0. Så kan OB altså også. Og så er det lidt svært at argumentere mod OB i øjeblikket. Absolut. Men deres sidste 2 hjemmekampe vundet med 1 overskydende mål. 6 af Vendsyssels seneste 8 nederlag var på 1 overskydende mål. OB med 1 overskydende. Jeg hører 1-0 til OB, hvis jeg skal lægge jeres spil sammen. Det er altså budet her fra sofaen.